alle sammen, eller godmorgen, jeg ved ikke lige hvad jeg siger, 29. juni eller sådan noget, og det er sådan, det er det første officielle dag i sommerferien. Og i dag, der skal jeg vlogge, jeg skal faktisk vlogge til onsdag, fordi at mig og søs, vi tager til København og for at shoppe og slappe lidt af og være sammen og sådan noget, så skal vi bo hos hendes onkel og tante, mener jeg da. Ja, men jeg skal snart herop til bussen ind til Aarhus, og så tager vi en bus fra Aarhus til København, så vi ses. Så jeg sidder lige nu og venter på den første bus, som skal til Aarhus, og så søs på senere, fordi hun bor sådan. Vi bor ikke det samme sted i byen. Nu har vi taget den første bus, så er vi på rullebilstationen. Ikke også, søs? Ja. Så synes jeg, det er ægget. Og der holder en, vi skal være sådan en linje 888, men det er den der, og vi ved sgu ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er ikke. Men der står linje 888 på den, så vi er sådan lidt i tvivl om, hvad vi skal med lige nu. Der findes andre. Ja, så vi håber, der kommer ind efter os. Nu er vi kommet, vi har kørt lidt med bussen nu. 888, og vi kom på den rigtige. Og nu sidder vi på færgen, fordi nu skal vi sejle med Mølleslinjen. Og det er lige mega pænt, fordi der er mega proppet her, så vi skal lige finde nogle pladser. Og føler, alle kigger på os, men nu har vi fundet pladser. Ja, fordi folk kigger ikke, når den lukker. Jo, folk kigger også, når vi lukker. Så det er godt. Vi er ankommet til Valby station, og nu har vi købt en billet. Der gælder to zoner, og vi ved ikke, hvor vi skal stå på for at komme til Nørreport, så vi er sådan lidt fucked. PT. Så nu prøver jeg også at kigge på sådan et kort, vi har. Jyder i København. Så vi ved stadig ikke rigtigt, hvad vi skal, så nu har vi bare købt en billet, og så står vi på et tog. Og så ser vi, hvor vi ender. Så, vi er stået på toget, og vi har fundet af, at næste stop til Enghave, så kommer et eller andet, og så kommer Nørreport. Så vi kommer sgu nok frem til Nørreport. Så, vi er ankommet til Nørreport, og vi har allerede lige været inde på sådan et Moskøbenhæng. Lad os have noget, der er sygt billigt, og nu har vi sat os ved lavkagehuset. Bare lige fordi vores tasker er sygt tunge og sådan noget, og der går noget tid, inden vi skal hjem til søsters onkel og tante. Så nu sidder vi bare lige her. Ja. Jeg vlogger. Hej. Hej. Det er lige min søster. Det er fordi, de er over til sådan noget, hvad hedder det? Dance camp. Hvis sådan er fattig. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Vi er nu i Hellerup, og vi venter på, at vi skal hentes af søsters onkel Uis. Ja, vi står sådan lidt. Jeg ved ikke rigtigt, hvor vi skal hentes. Your words cut deeper than I. Now I need someone to bring me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my love. Alle sammen, long time no see. Sidst jeg snakkede, det var da vi stod ved Hellerup klokken 5, nu klokken 10. Og I har set en videoklip af, hvad vi har lavet, så når vi har spist aftensmad, vi er kommet her til en jungle tantes hus. Vi har spist aftensmad, så har vi været nede ved havnen og spist is. Og nu har vi siddet her og prøvet at styre på alt det tøj, jeg vil sælge. Ikke også, det her, vi skal sove. Jeg kan lige prøve at vise jer, så skal jeg. Så, det her hvor vi kommer ind. Ud til. Åh, for satan. Og så sover vi der. Yes. Så vi står P2. Vi står P2 op på tag. Eller? Godmorgen alle sammen. Klokken er 9, og vi er næsten lige så op for en halv time siden eller sådan noget. Og jeg er lige ved i bad. Og deres rengøringskone er kommet, så vi troede, at de skulle komme kl. 1 eller sådan noget. Men de er her nu. Men nu vil vi gå ned og spise morgenmad, ikke også? Ja. Og det er fucking godt vejr udenfor. Jeg ved ikke, om jeg kan fornemme det. Men det er allerede sådan 16 grader her, eller sådan noget. 18 grader. Move on. You watch me bleed until I can't breathe. I'm shaking, falling on my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Hej allesammen. Nu er klokken, hvad er klokken egentlig? Halv 11. Og vi skal til at cykle ned til stationen, så vi kan tage S-toget ind til Nørreport, så vi kan komme ind og shoppe. Just like a moth drawn to a flame,
Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on, you got me bleeding till I can't breathe. I'm shaking, falling on my knees, and now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Alle sammen, nu har vi shoppet i nogle timer. Vi har shoppet sådan 4-5 timer eller sådan noget, og nu har vi sat os ind på restaurant til pasta og is til. Så det er bare det, vi gør nu. Right. Tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Vi sidder i hos 14 lige nu på vej ud til Fælledpark, hvor vi skal mødes med nogle af vores friends fra klassen. Ja, så det er det, vi gør. Hej. Nu har vi mødtes med dem der boys, og det er rigtig hyggeligt. Nu er vi på vej hjem, nu har vi sat os på et tog, og vi ved sgu ikke rigtig, om det kører til Hvidebæk. Ja, det ved vi ikke. Men altså, vi skal hjem og aftensmad nu. Håber vi, hvis vi kommer hjem. Det her tog kører vi på til Niveau, så må vi se. Vi er ude at cykle. Aftentur. Og du til mig? Nej, jeg vlogger. Okay. Så, det her, det er Hvidebæk. Mennesker. Men ja, vi cykler her. Hallo. Så, vi har sat os ned til, hvad hedder det? Stranden. På badebroen. Og spiser noget mega godt. Hvad hedder det? Crab eller sådan noget. Det er jo one of the Maltesers. Ja, Maltesers-agtigt. Og så har I bo, og vi drikker jo San Pellegrino. Needle in the thick, gotta get you out of my head. Needle in the thick, gonna wind up dead. Needle in the thick, gotta get you out of my head. Get you out of my. Nu har vi pakket alle vores ting sammen, og valgt så det er gjort klar til, at vi kan forlade det. Og nu skal vi tage ind til bilen en gang til, og så skal vi hjem i aften til Aarhus. Hallo, vi er ankommet til stationen. Vi lige cyklede herned, og vi skyndte os pretty meget. Vi cyklede på, det må have været 8-7 minutter eller sådan noget. Ja. Så vi er ret gode. Det går også ned hele vejen. Vi tager op og køber billetter, og så skal vi på toget. Regionaltoget. Hvad så? Skal jeg ikke filme dit outfit? Jo, vi er ligesom et outfit. Det er, så vi starter her. Den her task, så en crossover task, jeg købte i H&M i Vegardasøen sidste år. Så har jeg et armbånd på, som jeg sagde falsk. Kartier ting. Købt på eBay, og så har jeg sådan et her på fra By Hugs, der, eller sådan noget. Det er på Instagram. Og så er den der oversized skjort kjole på fra Another Stories. Og så indenunder, bare lige for noget indenunder, der har jeg sådan nogle her shorts på fra, sådan der, fra Moskva Copenhagen. Jeg købte på lær selv. Og så har jeg de her strømper på, som jeg købte i Mads Nørgaard. Jeg kan ikke huske, hvad mærket det hed. Og så har jeg min Puma suit shoes på. You watch me bleed until I can't breathe. I'm shaking, falling on my knees. And now that I'm without your kid. Hallo, vi har sat os ind på Dalle Valle for at spise frokost, og vi har lige bestilt mad. Og det kommer forhåbentlig om lidt. Gasses. Ja. Og det synes jeg ikke herinde, men vi kunne ikke få plads udenfor, fordi der er pretty mange mennesker. I'll be needing stitches, tripping over myself. I'm making, begging you to come out. And now that I'm without your kid. We're just walking around the streets. In Copenhagen. Vi kommer ud af magasinet, vi er ingen som hvor vi er. Kongens Nytorv. Ja, det har man hørt. Men jeg ved sgu ikke, hvor vi er. Jeg synes, hun lader, som om hun ved, at vi ved. Nej, hun synes, det er pinligt, at vi ikke ved, hvor vi er. Jeg ved godt, hvor vi er. Hvor? Når vi lige deromme, det var da vi kom ind. Godt. Ja. Jeg sidder bare lige her på strøjt og venter, fordi vi gider ikke shoppe mere på vores hjem. Og så kommer jeg lige i tanke om, at jeg lige vil få lagt nærlagt. Så det får jeg lige lagt. Hej. Vi har nu sat os på bussen. Den er 8-8-8. Kører om 13 minutter hjem mod Aarhus. Jeg håber rigtig meget, at vi er på min her knavn-blog, og at den bliver god, så ved jeg ikke hende. Ja, og så ses vi bare med næste video.